25. maj er der Europaparlamentsvalg, og det er noget, der påvirker alle danskere. Så sætter dit kryds hos mig ved at sørge for at undgå den stigende internationale kriminalitet. Jeg vil sørge for højere beskæftigelse og bedre konkurrenceevne for danske virksomheder. Og jeg vil sørge for at mindske høje og urimelige skatter og afgifter. Mit navn er Sten Thomsen, og jeg passer på dig. Hej. Jeg stiller op til Europaparlamentet med den mission om at kæmpe for et bedre Europa ud fra klare danske interesser. EU er for mange danskere virkelighedsfjern, og på mange områder har EU bevæget sig væk fra de oprindelige mål vedrørende fred, frihed og sammenhold. Som EU-parlamentariker vil jeg kæmpe for de unges plads på arbejdsmarkedet. Jeg vil kæmpe for at få investorerne tilbage til Danmark. Jeg vil bekæmpe unødige reguleringer og bevare Danmarks suverænitet. Mit navn er Klint Strøm. Jeg vil kæmpe for Europa og slås for Danmark. Hvis du ligesom jeg værdsætter de dyre ting her i livet, vil det være en god idé at stemme konservativt til Europaparlamentsvalget. Med over 30 års erfaring som godsejer, iværksætter og egen virksomhed, ved jeg præcis, hvad der skal til. Velstand. Jeg vil derfor give økonomer bedre vilkår, unge iværksættere bedre vilkår, samt erhvervsdrivende virksomheder mere økonomisk støtte. Det vil skabe velstand og et mere velfungerende Danmark. Jeg ved præcis, hvad der skal til. Mit navn er Leopold von Mortensen, og jeg vil være din sikkerhed i EU. Sæt dit kryds hos Konservativ Folkeparti den 25. maj. Vi passer på dig i EU.